Hallo? Hej? Hallo? Ja? Hallo? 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 Til med næse. Hej David, ved du hvem jeg er? Hej. Jeg er den gladeste mand i hele verden. Er det rigtigt? Ja, og ved du hvorfor? Nej. Det er fordi jeg får lov til at snakke med dig bare en lille smule tid. Ah, men det er jo fantastisk. Ja, det er det nemlig. Ja, præcis. Det var det vi tænkte, så er jeg lidt ekstra glad. Ja. Ej, hvor er det sjovt. Ja. Det er fedt. Ja. Kan du se mig i det? Nej, jeg kan faktisk ikke se dig. Jeg står et stykke væk. Okay. Det er i orden. Tak for snakken. Tak og i lige måde. Hej. Hvad laver du i Aarhus? Det er lige min type film, faktisk. Drama, det er min yndlings. Jeg bliver altid drillet af mine venner, på grund af drama er min yndlingsgenre. Det er okay, hvorfor ringer du egentlig? Jamen, mig og min makker, vi har lyst til at gøre nogle folk glade, så tænkte vi, det kan vi sgu lige så godt prøve, når du er nede. Nu er alligevel så ligger du for. Så går vi ud og gør det. I stedet for bare at ligge og have tømmermænd. Ja. Okay. Det skal du da have 1000 tak for. Tak, du har en god dag, og spread the love. Tak, tak. Og det er skjult kamera. Ej, vi kommer så meget fjernsynet.